Det kræver nasser. Så godt imod PDB. Yeah, okay, det handler om afhængighed, det her. Lad os bare prøve. Okay. Hvad er dit drug? Hvad vil du kalde for hylden? Hvad kan jeg pushe på dig, så du glemmer skylden? Nogen bliver afhængig af det store, du hælder på for landet på grund af gigantisk pushergæld. Afhængighed behøver ikke noget at gøre med stoffer. Er du afhængig af at flås, kan det gøre det for dig. Spenderer altid du flader en ørkenrotter, forgældet du spillet med farrotter og børnelokker. Ligesom kvinden, respekt er enorm. Vær afhængig til hun kom til gå ved hjælp af et hår. Modsat pigen barn, som der elsker sin form. For hun ikke komplimenter, har hun abstinenser i morgen. Nogle dyrker laster derhjem, og de er så uste så, de kun gør det hemmeligt nok, at linerne er hovedet for. Andre kommer derhjem, mens de holder magt. De er afhængige, og de kun kan afvælge sin vold og magt. Nogle stener meget, tingene giver dem junkie trippel. Du ved, er du grønt i stilen med en hånd på skridtet. Det lyder lettere og fjollet, men han befølger sig gennem voldet. Men så fandt du, hvad hans fjernbetjening var stjålet. Jeg skal ikke spille heldig, selv en af de whack gutter, der er afhængige af ballade, brænder, der er plat humor. Skal bruge spir, som jeg kan brænde pir, som jeg kan straffe beat, så jeg kan ramme pludselig, der viser kaffe. Vi kan måske stadigvæk lige ham et minut. Lad os se, hvor god du er til at rappe om S-tog. S-tog, det giver mig vilde tendenser. For jeg ved, I alle sammen nede med de der graffiti-mennesker. Yeah, så jeg ved, at I ikke glemmer det. Jeg nede med graffiti ligesom Clement i 90'erne. Så du ved, at jeg fucking klart, jo. Hvis jeg kunne, ville jeg også lave et nummer til børneradio. Og jo, så vil jeg sige, at jeg har det bedste flow, så det er klart pædofil og brager op som på S-tog. Yeah, så jeg kan sige dig, at jeg rimer, mens jeg maler. Gjorde jeg det shit med pieces, hvor det skinner. Yeah, så du kan se, at jeg fucking vil ikke være ham, der kravler. Jeg vil bare på væggene med sølvfarver, du kan føle læsset. Jeg kommer med det der spray af din bitch i fjeset. Men nej, det er ikke med en kande for fanden, det er med noget andet. Men til gengæld kommer der også en hel kande ud af vandet. Yeah, så I kan mærke, det er det stærkeste. Hunden der går rundt og maler, som om jeg havde mærkerne. Typen der går rundt og power op på væggene og buer og vinduer. Fordi jeg ved, det er noget, der duer, plus jeg truer. Alle de fucking mennesker, der vil knække mig. Men vil I høre noget andet, jeg synes, jeg lader de tendenser. Yeah, jeg ved, jeg står her og skal snakke fristil. Jeg pisser over, at S-togs kontrollør må gå i civil. Jo, tak til!